Ja, du mangler også den der vinklen og linjen i dit opspring. Det skal I virkelig øve. Øv det på barrieren. Det er den der øvelse, jeg viser på barrieren i tid. Ja, øv den på den. Øv den på bolden. Så har jeg skrevet dit ridesæde, at du har rigtig pæne ben, men du har skæve arme. Og det er ikke kun sådan nogle skæve arme her, det er også lidt sådan noget her. Ja. Så fan. Du starter ud med en rigtig flot fan, og så taber du benet. Ja. Stand. Den er, du stepper, og den er for bredstående, og den er usikker. Jeg ved ikke, om han gik mere frem i dag, end I er vant til. Okay. Fordi I er alle sammen mere usikre i standen, end I plejer at være. Han plejer at lave meget 4 top. Ja. Nej. Så han har helt sikkert fået bedre hestekarakter. Ja. Så i forlænd sving, du mangler skub med armene. Halv mølle, der er der ikke skrevet noget. Den er her. Hvis du skal se noget. Ja. Det ved jeg ikke, om du skal. Ja. Det kan godt være, jeg ikke har noget sagt. Nej, det tror jeg faktisk ikke. Hvis du skulle se noget. Så baglandsving, mere luft mellem hestens ryg og dig, ikke? Altså numsen op. Men jeg giver dig 5, fordi det er rigtig fint. Fint vinkel, fint. Men for at du får endnu højere, så skal du have mere mellemrum mellem din numse og hestens ryg. Giver det mening?